årlavede jagtrifler i den allerfineste håndlavede kvalitet, til glæde for jægere over hele verden. Det er vist et almindeligt anerkendt faktum, at jæger ligesom lystfiskere har et stort behov for at prale. Og man kan se udslaget i det, at man slipper trofæet fra det skudte dyr hjem og hænger op på væggen, selvom det er lidt upraktisk med al den plads, det kræver osv., så giver det altså også en glæde at se på det. Det samme gør sig gældende med rifler. Man vil gerne eje noget, som andre beundrer. Kunderne til vores jagtrifle er typisk andengangskøbere af rifler. Altså det er jæger, som har været jæger i en periode, og så finder man ud af, at det her det er virkelig en ting, jeg ønsker at gøre noget mere. Og så satser man på at købe måske et dyrere våben, og et våben med en bedre præcision og en bedre kvalitet. Men vi har også en fornemmelse af, at en del unge jægere er mere kvalitetsbevidste, end de var tidligere. Vi har en del kunder blandt ret unge jægere, som starter med at købe vores riffel, fordi de virkelig vil noget med deres sport. Det er klart, en virksomhed som vores, som satser så meget på kvalitet, som vi gør, er det helt afgørende, at man har nogle gode medarbejdere. Og man må sige, det er en af hemmeligheden ved, at vi har kunnet holde det meget høje kvalitetsniveau. Det er, at vi har haft de rigtige medarbejdere. De fleste af de medarbejdere, vi har her i dag, er medarbejdere, som har været her i mange år. De har været her i 30-40 år, er ganske almindelige. Og det skyldes jo, at når vi først har fået en medarbejder ind i firmaet, som vi synes falder godt til og er god til at lave håndværk, så forsøger vi på alle mulige måder at beholde ham. Det er også på den måde, når vi en gang imellem ansætter en ny medarbejder, så undersøger vi jo meget nøje, hvem han er, og vi undersøger selvfølgelig hans tekniske kvalifikationer. Og vi finder meget hurtigt ud af, når han har været her i 2 eller 3 måneder, om det er noget for ham. Fordi det er altså ikke alle, som har det i hænderne at kunne lave håndværk. Jeg har været her i 2,5 år og er udlært værktøjsmager. Og synes, jeg arbejdet her på Otterup Geværbfabrik er alle tiders job. Ved det er præcision, og det er jo ikke sidste nye skriger maskiner. Det gør det ekstra sjovt, at man sådan ligesom kan lave et kvalitetsprodukt på nogle maskiner, som ikke er helt tidsvarende. Når vi ansætter en ny medarbejder, er politiet blevet tvunget til, at politiet undersøger hans fortid. Således at vi ikke risikerer, at der kommer mennesker ind i virksomheden, som vi ikke gerne vil have. Jeg blev udlært her i 87 og har været her siden. Så jeg har lavet en del af piber i hvert fald. Det er altså visse typer, som kan, eller visse mennesker, som kan. Og når vi først har fået fat i dem, gør vi selvfølgelig alt muligt for at beholde dem. En del af dem, vi har ansat, har jeg også lærlinge, som er uddannet her. Tidligere i fabrikkens historie var det mere på den måde, at hver enkelt mand havde sine egne specialer at lave. Hvor det i dag er sådan, at vi forsøger, at hver enkelt medarbejder har flere specialer, således man kan gå ind og erstatte hinanden. Jeg har været her i 30 år. Jeg har været nede under
i cirka 15 år, og her de resterende 15. Og der kan jeg jo huske i starten, jeg kom herop, der var jeg jo under ledelse af et af de ældre svende, at jeg hjalp. Det var jo så læs af de ældre svende der, de var jo for at lære fra sig. Når jeg var færdig med en proces der, jamen, så skulle jeg jo gerne ned og fræse ned under. Og når han så var klar, der var stillet op, så kunne jeg komme op og arbejde igen. Lidt senere kom jeg med herhen i montageafdelingen. Og det foregik jo på den måde, jeg startede med at skulle skrue åbne sigtemiler på en jagtrifle. Og det foregik dengang med nogle små tappet 2,6 mm. Og det kan jeg huske. Jeg sagde, en ting er sikkert. Brækker der bare en tab, så er der kun en vej tilbage for dig. Og det er ned under igen, så har vi brug for dig heroppe. Altså vores helt klare målsætning i firmaet er, at der skal laves noget kvalitet, og vi holder fast ved de gamle håndværksmæssige traditioner, af den måde, man laver våben på. Og det gør jo ganske vist, at vi får nogle længere operationstider, vi får nogle dyrere priser på vores produkter, men vi ønsker altså virkelig at fortsætte med at lave den kvalitet, vi altid har været kendt på, og vi indskærper medarbejderne, at kvaliteten er vigtigere end den tid, der går med at lave med det. I Afrika mødte jeg en mand, som, da han så, at jeg anvendte en Schultz & Larsen, blev himmelhenrykt, og fortalte, at han faktisk var formand for en klub, der hed Palanca, som er navnet på en angolansk kæmpe antilope. Og den her klubs medlemmer skød udelukkende med Schultz & Larsen-rifler. Firmaet her blev grundlagt i 1889 af min oldefar, og det skete på den måde, at min oldefar var meget ivrig sportsskytte, og ved siden af var han en dygtig håndværker. I sin fritid, der lavede han en del arbejde på sit eget gevær, og en del af hans skydevenner fandt så ud af, at han var ret god til det. Så han startede her i 1889 og købte så et hus nede midt i byen, hvor han indrettede et lille værksted. Hans hovedjob var trædrejer. Han arbejdede altså med at dreje forskellige ting. Men ved siden af lavede han så de der sigtemidler på andres rifler. Og til sidst blev det rygtet det så i mange lande, eller i mange egne eller mange lande, at han var en dygtig håndværker og var god til at se nye muligheder i våbnene. Så derfor kom der efterhånden en produktion i gang, og efterhånden måtte han så ansætte nogle medarbejdere til at hjælpe sig i produktionen. Og i 1919 startede han med at bygge komplette geværer. Han lavede nogle salonrifler, som ret hurtigt blev indført som standardvåben i de danske skytteforeninger. Og herefter er det så helt frem til krigen blev der bygget et meget stort antal skytteforeningsrifler her på fabrikken. Ja, altså en del af vores maskiner er jo gamle maskiner, og vi gør det, at vi stort set vedligeholder vores maskinpark selv. Og det gør jo altså den medarbejder, der har ansvaret for at bruge den enkelte maskine, også i stor udstrækning står for at kunne vedligeholde den. Riflemaskinerne, de stammer helt fra tiden før den første verdenskrig. Men gamle dage, der var der randtøj oppe i loftet med en stor aksel, der kørte rundt og trak med randtøj. Men sidenhen er der kommet en elmotor på. Det er så lille en belastning af maskinen og den rifler, at der bliver ikke slidt noget på den. Det er derfor, vi stadigvæk kan blive ved med at bruge maskinen. Jeg gør klar til gennemboring med 2 6,5 løb.
bliver boret igennem med 6,3 bor. Under boringen er det selve emnet, der løber rundt, og borerne, der står stille. Ved at mærke på borerne, kan jeg føle, hvordan boringen foregår, om den bliver god eller dårlig. Om vi skal have slevet boret. Med at lave en blystøbning, der passer efter løbets indvendige mål. Og det plår, vi kommer på, det er for at stoppe blyet, når vi støber op i selve piben. Det bruger vi til at smærle de sidste 200 dele ud af løbet, for at få det rigtige mål. Det er lige lidt olie, for at det skal sætte fast her i starten, hvor vi kører. Når smærvlen kommer på, så op i kammerenden, der ligger der smærvel hele tiden. Men i mundingen, der får den kun den smule smærvel, at vi giver dem, når vi smører hernede. Så det vil sige, når de er færdigsmærvlet, så er det cirka en 100-del konisk fra kammer til munding. Og ved at jeg står og holder på dem her, der kan jeg mærke, om de får lige meget smærvel. Fordi på et tidspunkt, når de har kørt et stykke tid, så begynder de at blive varme. Og hvis det ene løb er varmere end det andet, så ved jeg så, at det får mere smærvel end det andet løb. Efter en rensning, der går jeg over, og med et forstørrelsesglas kigger jeg ind i selve løbet og ser, om alle de tværgående ridser efter oprivningen er forsvundet. Det er en af de operationer, som er meget tidskrævende her, når vi laver geværløb. Det er den måde, vi rifler på. Og der har jeg jo ved besøg på andre geværfabrikker set, at der jo findes mere moderne og hurtigere metoder at gøre det på. Men altså, vi vil fastholde, altså hvis vi skal have den gode præcision og den gode kvalitet, så er det nødvendigt, at man rifler på den måde, vi gør på. Og jeg kan illustrere det med, at det tager omkring en 1,5 time at rifle et af vores løb, hvor det tager under 3 minutter at rifle på de mere moderne metoder. Men det vi opnår ved at rifle på vores metode, det er, at vi undgår helt spændinger i materialet. Og det gør altså, at vi er sikre på, at alle skud er ens, altså vi har en ens præcision i alle skud.